Tusind tak for invitationen. Jeg har glædet mig til at komme. Vi har benyttet lejligheden til at være lidt i sommerhus i Skiveren, og jeg blev meget overrasket over, sådan som Dan ikke engang vidste, hvor Skiveren var henne. Men så kan jeg fortælle om det ligger her i Nordjylland. Vi havde en dejlig lørdag i går. Jeg tror først, at jeg kom i tøjet ved 6-tiden om aftenen, da det var, vi skulle ned og se solnedgangen ude ved Vesterhavet. Så det var ikke den mest sådan effektive lørdag, jeg havde her i går. Til gengæld så vil jeg sige, at sidste lørdag var enormt effektiv. Jeg gjorde virkelig nytte. Da klokken var 10, så havde jeg både været i fitness, plukket himbær og lavet brunch. Når jeg lige nævner det her, så er det fordi det her med at være til nytte og have en effektiv tid ud af dagen, det er noget, der ligger os rigtig, rigtig dybt. Både sådan, som menneske og som samfund. At have en vis nytteværdi. Jeg ved ikke, om I nogensinde har prøvet at have en fridag, hvor I stort set ikke lavede noget, og så går man hele dagen og har lidt sådan en dårlig samvittighed, fordi man burde måske også have gjort et eller andet. Det samme med nytteværdi sådan i forhold til samfundet. Vi kender alle sammen til begreber som integrationsydelse og kontanthjælpsloft og andre ting, som politikerne mener skal hjælpe os ud og blive nyttige i samfundet. Det her med at være til nytte, det kunne jeg egentlig godt tænke mig lige at dvæle et øjeblik ved. Fordi vi har alle sammen sæsoner i livet. Nogle gange kan vi være til stor nytte. Andre gange så tror jeg også, at vi oplever, at vores nytteværdi den falder lidt. Det kan den gøre, hvis vi er syge, deprimerede, står foran en økonomisk udfordring, er ramt af stress eller relationer, der bryder ned, så sker der ting i vores liv, hvor vi bare kan mærke, at min nytteværdi den falder. Jeg kan ikke så meget. Jeg er nødt til lige at må stoppe lidt op. Og så nogle perioder der med nytteværdi, der falder, dem har jeg også haft en del af. Senest i 2016, hvor jeg var sygemeldt stort set hele 2016. Jeg var indlagt en stor del af sommeren, og det hele skyldtes en cancerdiagnose, jeg havde fået igen. Og jeg kan huske, at jeg lå i min sygeseng, og så havde jeg mange spørgsmål til Gud. Og et af dem, det var, jeg fatter ikke, hvorfor du gør sådan her, Gud. Altså, jeg har aldrig nogensinde troet, at Gud gav mig cancer. Jeg har heller aldrig nogensinde ønsket det eller bedt om det, men jeg ved jo, at Gud han kan helbrede. Men jeg lå indlagt i over 2 måneder. Og jeg kan huske, at jeg tænkte, Gud, hvis jeg var dig, så ville jeg gøre mig meget, meget hurtigt rask. Fordi jeg gør meget mere nytte, når jeg er rask, end når jeg ligger her i en seng og ikke kan noget som helst. Og jeg begyndte at tænke, jeg havde faktisk et meget, meget arrogant spørgsmål til Gud også. Jeg fandt først ud af, hvor arrogant det var, da jeg ligesom hørte det komme ud af min mund. Hvor jeg sagde, Gud, har du virkelig råd til at lade mig ligge her? Og bare ikke kan noget som helst andet end at sove og ligge i en seng i 2,5 måneder. Og så kom jeg til at tænke på, hvordan Gud egentlig handler med mennesker. Og hvor mærkeligt det er. Og hvordan det overhovedet ikke giver mening. Jeg tænker, ham den gamle gub her, Abraham, han blev udvalgt af Gud til at skulle grundlægge hele Guds folk. Og så venter Gud til Abraham er 100 år med, at han får én lovet søn. Og det er et helt folk, det kommer til. Og hvor jeg tænker, hvorfor 100 år? Hvis han nu kunne starte, da han var 80 eller 70, ville det sikkert også være sådan lidt imponerende. Og der kunne Gud så nå at sørge for, at Abraham fik mange sønner, så han ligesom kunne blive mere til nytte, den kære Abraham. Men nej, der gik helt til, han var 100 år, og så fik han én søn, som skulle grundlægge Guds folk. Og så tænkte jeg videre på, Josef. Josef fra det gamle testamente, som var en kapabel leder. Han havde simpelthen nogle helt utrolige lederegenskaber. Og så på et tidspunkt ryger han i fængsel. Og der er han
i mange, mange år. Og hvad han selv ved af, det er, at han kunne måske lige så godt ligge i det fængsel, til han skulle dø på et tidspunkt, for han havde ikke nogen til at forsvare sig, eller nogen til at redde ham ud af fængslet, for han var et fremmed land, hvor han var uønsket. Og der lagde Gud ham sidde i årevis. Og hvor jeg tænkte, Gud, hvorfor handler du sådan med dine ressourcer? Hvorfor kom Josef ikke ud bare 5 år før, eller lidt mere? Og det helt groteske tilfælde, det er Moses. Moses, der står i Bibelen en lille bitte sætning om Moses. Han havde været i Egypten. Han havde prøvet at redde det israelitiske folk sådan i egen kraft. Og han var kommet til at slå en egypter ihjel og skulle nu flygte ud i ørkenen. Og så står der i Bibelen, og så gik der 40 år. Punktum. Altså, du kan da ikke bare tage 40 år, whoops, på den måde der. Så gik der 40 år, punktum. Og da Gud han mødte ham igen og kaldte ham ved den brændende busk, der var Moses blevet 80 år gammel. Og hvor jeg tænkte, Gud, hvad ville der ske, hvis Moses kun havde været der i 20 år? Eller i 30 år? Hvorfor skulle han spilde 40 år af sit liv på den måde, Gud? Og jeg tænkte, Gud, er der den største, sådan, der spilder ressourcer ud af vinduet? Og jeg tænkte, det er simpelthen bare en masse ting, der kunne have været til nytte, som du nu bare drysser af. Kæmpe ressourcespild. Men faktisk, jo mere jeg tænker over det her, så tror jeg slet ikke, at ordet nytteværdi overhovedet eksisterer i Guds rige. Jeg tror faktisk, at hvis vi begynder at tænke i at være til nytte, eller tænker i ordet nytteværdi i sammenhæng med Guds ord, så laver vi en farlig cocktail, som er fuldstændig afsporet af, hvad Gud han vil med os. For Gud ønsker ikke vores nytte. Han ønsker ikke vores præstationer. Det han ønsker, det er en relation til os og vores lydighed. Intet andet. Og så kom jeg til at tænke på en bibelfortælling fra det gamle testamente. Og dem, der kender mig, de vil vide, at jeg elsker det gamle testamente. Og jeg elsker bibelberetningerne der. Denne her, vi skal til, den handler om et tidspunkt i Israels historie, hvor en af heltene er i store problemer. Og det er ikke bare ham og hans familie, der er i store problemer. Det er faktisk hele Israels folk, som ligger med ryggen op mod muren, sådan i overført betydning. De lider under konstante angreb af deres naboer. Og det er amalekitterne og midjanitterne og østens folk. De bliver som folk fuldstændig terroriseret. Hver eneste gang, de har pløjet og sået noget som helst, så kommer der fjendeangreb og tager alt maden fra dem. Hele Israels folk, de ender med at være i skjul op i huler og grotter op i bjergene, og der prøver de at gemme sig. Og det her har stået på i årevis, og nu har de næsten ikke mere tilbage at spise. Så hele folket råber til Gud, hjælp os! De ligger simpelthen gemt op i grotterne, for lige så snart de bevæger sig ned til deres marker, så kommer fjenderne, og de tager deres mad fra dem. Det hører også med til historien, at da Gud han gav israelitterne landet, så sagde han, I må ikke have andre guder end mig. I skal adlyde mig og gøre, som jeg siger. Så skal I nok blive velsignet. Men det holdt kun så længe Josua han levede, og Josua var deres leder på det tidspunkt. Da Josuas generation var død, så var der en ny generation, og de havde ikke selv oplevet Guds mirakler, sådan som Josuas generation havde. De havde ikke prøvet at gå over Jordanfloden og opleve, hvordan vandet trak sig til side. Så de begyndte at dyrke andre guder, og de vendte ryggen til Gud. Og så var de ikke længere ind under den nådesparaply, som Gud han havde givet dem. Og de blev angrebet fra alle sider. Og midt i det her mega rod, der dukker Guds engel op. Og mange af jer har nok gættet, at
det handler om Gideon. Englen møder Gideon. Og Gideon, han har en lille bitte smule korn, som han har gemt fra fjenden. Måske også fra nogle af de andre israelitter, fordi det gælder jo om at bare få noget at spise. Og der stod han så inde i en hule og tærskede korn. Og Gideon, han så sin egen nytteværdi som meget, meget lille. Det afslører hans ord, da englen bringer ham en invitation til at deltage i at bygge Guds rige. Nu skal vi se her. Den her skulle virke. Jeg skal bare vide, hvor jeg skal pege den hen af. Har jeg tændt? Det hjælper altid. Sådan, der var en fejl 40. Ja. Godt. Da vendte Herren sig til Gideon og sagde, tag afsted med den styrke, du har, og red Israel fra midjanitterne. Jeg sender dig. Men herre, hvordan skulle jeg kunne redde Israel, svarede Gideon. Vores slægt er den svageste i Manasses stamme, og jeg er den yngste i min familie. Men jeg er Herren, og jeg er med dig. Du skal besejre midjanitterne så let som ingenting. Gideon svarede, er det virkelig Herren? Utroligt, at han skulle komme til mig. Jeg vil gerne have bevis på, at det virkelig er Herren, der taler til mig. Så Gideon, han kunne overhovedet ikke forestille sig, hvad alverden Gud lavede der, hvordan Herren kunne udvælge ham. Han var så lille og så nyttesløs, så hvad skulle han der? Gideon, han kunne komme i tanker om en masse andre personer, som var meget mere karismatiske, meget mere fremme i skoene, højere, havde, altså på alle måder var bedre ledere. Men nu havde Gud altså peget på Gideon. Selvom Gideon i sig selv ikke synes, at han var noget særligt. Gideon valgte ikke sig selv, men Gud valgte Gideon, og det eneste Gud sagde til ham var, så skal jeg få den her frem, gå i den styrke, du har. Jeg er med dig. Det var alt, hvad Gud han sagde. Gud sagde ikke, gå i den styrke, som din nabo har, eller som en anden person, du beundrer meget, har. Men han siger, gå i din styrke, den styrke du har, og jeg er med dig. Det tog lidt tid, men Gud fik overbevist Gideon. Og Gideon, han blæste så til samling og skulle samle en hær. Og stor tror jeg, hans overraskelse har været, da han finder ud af, at han kan samle en hær på 32.000 mænd. Det var mange mennesker. Udfordringen er, at fjenden var mange, mange flere, over 100.000 mand, og den måde, som fjenden blev beskrevet på, det var sådan her. Og jeg har glemt at... Nå, jeg er det, fordi jeg kører tilbage. Nu kører jeg frem. Det er sjov, den her. Nå, midjanitterne, amalekitterne og de øvrige ørkenfolk fra øst lå som en græshoppesværm ud over dalen. Ja, de var talløse som sandet ved stranden, og der var flere kameler, end nogen kunne tælle. Da sagde Gideon til Gud, hvis det virkelig er dit alvor, at du vil bruge mig til at redde Israel, sådan som du har lovet, så vil jeg så gerne bede dig om at give mig et tegn. For selvom Gideon havde en hær på 32.000 mand, så var fjendens hær over 100.000. Så det var en rimelig håbløs opgave for ham. Men Gud holdt fast i, gå i den styrke, du har. Jeg er med dig. Okay. Og Gideon beder mit bevis, og nogle af jer kender måske, hvordan han lagde et lammeskin ud, der først blev vådt, og jorden var tør rundt om. Og så lagde han et nyt lammeskin ud, og så var det tørt, og jorden var våd rundt om, præcis som Gideon havde bedt om tegnet skulle være. Da Gideon så blev overbevist, så går han afsted med sine 32.000 mænd. Men så stopper Gud ham og siger, du har for mange. Du er for stærk. Sig til alle dem, som er bange, at de bare kan gå hjem. Og Gideon, han kigger på sine 32.000 mænd, og han ved, at de som græshoppesværme, dem de skal kæmpe imod. Men okay, han gør, hvad Gud siger. Han er lydig. Så han stiller sig op og råber, alle der er bange, I går bare hjem.
Og ud af 32.000 gik 22.000 hjem. Han havde 10.000 tilbage i sin hær. Nu var det ikke bare håbløst. Nu krævede det virkelig mirakler, hvis de skulle vinde over alle fjenderne. Men Gud havde jo sagt, gå i den styrke, du har. Jeg er med dig. Nu var hans styrke lige blevet mindre, men missionen var stadigvæk den samme. Han skulle befri israelitterne. Gud havde lovet at være med ham. Dyb indånding. Og så gik han i gang. Okay, så må vi prøve med 10.000 mand. Så kommer han videre. Og der går ikke så lang tid, før Gud siger, du har stadigvæk for mange. Du skal tage dem alle sammen ned til kilden og drikke, og så skal jeg nok fortælle dig, hvem du skal tage fra. Og Gideon, han gør, hvad Gud siger. Han tager dem ned til en kilde og siger, drik alle sammen. Og så siger Gud, du skal kun beholde dem, der lapper vand i sig, ligesom en hund. Alle andre, der sådan pænt drikker, dem sender du hjem. Jeg ved ikke, om der ligger noget teologisk i at drikke som en hund, men det var i hvert fald en måde at ligesom udvælge nogle folk på. Og da det var, at han så stod tilbage med dem, der havde drukket som en hund, så var de 300 mand. Fra 32.000, der var nærmest håbløst, til 10.000, som ville kræve virkelig mange mirakler, til 300, som nærmest var en selvmordsaktion. Det skulle de i gang med at redde Israel med. Men Gud, han havde hele tiden sagt, gå med den styrke, du har. Selv når din styrke er stort set ingenting, så gå med den styrke. Jeg er med dig. Missionen er stadigvæk den samme. Og gav vist, hvad Gideon han har tænkt indeni. Han deler sin lille bitte hær op i tre. Så de har tre små grupper af 100. Så udruster han dem. Ikke med svær og lanser og kastemaskiner, men med krukker og fakler og truthorn. Og så bliver de stillet op rundt om fjendens lejr. Gud ved godt, at Gideon har det lidt svært med at gå i krig med 300 mand mod 100.000. Og Gud forstår Gideon. Og Gud er ikke en Gud, der kræver det umulige af os. Så Gud sikrer, at Gideon får en opmuntring midt i alt det her. Lige inden han deler sin hær op i tre, så siger han, Gideon, hvis du er bange, ja, hvem vil ikke være bange? Hvis du er bange, Gideon, så list med din tjener ind i fjendens hær og hør, hvad de siger. Og det gør Gideon, for han var bange. Og da han kom ind i fjendens hær, så hørte han, hvordan de var bange for ham og for hans hær. Og han vidste, at det her, det er et tegn fra Gud om, at han skal nok sørge for, at jeg får min sejr. Så Gideon går tilbage og deler dem op i de her tre grupper af 100 mand. Og da han står der med de 100 mand, han har selv en af grupperne, gå med den styrke, du har. Nu har jeg 100 mand, krukker og truthorn. Og det skal jeg så kæmpe mod 100.000 mand med. Men Gud havde jo sagt, jeg er med dig. Så på Gideons tegn, så får de, smadrer de krukkerne, så der kommer en masse larm. De løfter fakler højt op. De trutter i trompeterne alt, hvad de kan. Så de laver lys og larm. Det er det, de kan. De kan ikke gå til krig mod 100.000 mænd. Men det, der sker, er, at fjenden, som i forvejen er så bange for hele Gideons hær, hvem der så bildt dem ind, at der kommer en kæmpe hær. De bliver så bange, så de farer ud af deres telte og begynder i mørket at stikke hinanden ned og ender med at flygte langt ud af dalen. Gideon han turde gå med den styrke, han havde. Selv da Gud tilsyneladende gjorde den mindre og mindre og mindre. Men Guds løfte var det samme. Jeg er med dig. Og missionen var den samme. Befri Israels folk. Vi har også en mission. Gud han ønsker, at vi skal sprede hans budskab ud. At folk skal lære ham at kende. Og vi har forskellige styrke.
Men Jesus, han sagde noget af det allersidste, inden han sendte os ud. Gå med den styrke, du har. Så sagde han, jeg er med dig. Jeg er med dig alle dage, ind til verdens ende. Vi har det bare med at synes, at vi skal være til nytte på en eller anden måde, eller i det mindste præstere noget. Men det er ikke det, Gud han ønsker. Han ønsker vores relation, at vi stoler på ham, at vi elsker ham, og så ønsker han vores lydighed, at vi tør gøre det. Og Guds kærlighedssprog er lydighed. Og det er det, som går igen i historien hele tiden. Gud han vælger nogle gange nogle af de grimmeste ællinger til at være hans svaner. Og det betyder jo ikke, at Gud ikke kan bruge os, når vi er stærke eller har meget styrke. Vi skal bare lige huske, at det ikke er vores præstation, der bygger Guds rige. Uanset hvor stor vi måtte synes, den er, så skal vi bare gå i den styrke, vi har. Fordi i virkeligheden, så har Gud ikke brug for vores præstationer. Han vil meget gerne have vores relationer. Og i mødet med andre mennesker, der bygger han sit rige. Og han er med os. Mens alle de her tanker, de myldrede rundt i hovedet på mig, og jeg var på Rigshospitalet, der var jeg så efterhånden kommet ud af sengen og gik med rollator. Og det var virkelig hårdt at gå. Men jeg var kommet så langt, så jeg kunne gå med elevatoren ned, og så kunne jeg gå hele vejen igennem Rigshospitalet over til en lille kirke. Det var sådan mit mål, det var cirka 500 meter. Det var så også så udmattende, så der skulle jeg sidde ned og trække vejret, for overhovedet at samle kræfter til at gå tilbage igen. Og jeg havde meget snak, og jeg tænkte meget på det her med nytteværdi og ikke nytteværdi, og hvorfor Gud tillader ting ske, og hvordan han alligevel udfordrer os til at gå i den styrke, vi har. Og en dag, da jeg sad der og pustede ud foran kirken, så kom der en muslimsk kvinde hen til mig og lagde lige sådan en hånd på min skulder. Jeg må have set meget sådan ynkelig ud, tror jeg faktisk. Og sagde, god bedring. Og jeg kan huske, at jeg kiggede op på hende og kunne godt se, at hendes ansigt var sådan lidt forgrædt på en eller anden måde. Og lige der, der vidste jeg, at jeg havde et valg. For jeg kunne med rette sige, at ingen i hele min omgangskreds ville på nogen måde sætte spørgsmålstegn ved det. Jeg kunne med rette sige, jeg har ikke noget at give af. Jeg har været indlagt i 2,5 måneder. Jeg sidder bare her og puster ud for at kunne gå 500 meter. Men jeg vidste også med mig selv, at min mund fejlede ikke noget, så jeg kunne faktisk godt sige noget til denne her kvinde. Det var mit valg. Det var meget, meget lille styrke, jeg havde. Men det var mit valg. Og jeg kan huske, at jeg sagde, okay Gud, så får du mine ord, for det er det eneste, jeg er tilbage. Jeg kan ikke engang rejse mig op og give hende et kram. Så jeg kiggede bare op på hende og sagde, tak, hvordan har du det? Og så fortalte hun, at hun var lige blevet kaldt akut ind på Rigshospitalet. Hendes søn var faldet ud af et vindue. Og nu var hun helt alene derinde. Hun ventede på, sin pårørende også kom. Og hun vidste ikke, om han ville overleve eller ej. Og igen havde jeg valget. Jeg kunne sige, åh, det er synd for dig. Og så sige, jeg har ikke mere styrke, Gud. Men jeg vidste med mig selv, at på det tidspunkt havde jeg jo en lille smule mere styrke, for jeg havde godt kunne gå 500 meter. Så jeg sagde til hende, jeg kan se, at du er en troende kvinde. Det er jeg også. Må jeg bede for dig? Og så bad jeg for hende. Og det kostede ikke mig en styrke, jeg ikke havde. Jeg rejste mig ikke op, jeg sad bare ned. Og jeg ved ikke, hvad der er sket med hende, men for mig blev det et vendepunkt i, at den lille styrke, vi har, hvis vi giver den til Gud, så er det hans ansvar at bygge sit rige. Og det er så vigtigt, at vi husker på hele tiden, gå med den styrke, du har. Ikke med, Gud vil aldrig nogensinde kræve noget af os, vi ikke har. Han kunne ikke drømme om at sige, at du skulle gå med en styrke, der ikke var din. Gå med den styrke, du har. Jeg er med dig. Gud ønsker ikke andet end relation til os og lydighed i vores valg. Så det jeg vil sige, jeg står tit i situationer, hvor jeg føler mig magtesløs, eller ikke ved, hvordan jeg skal gribe eller gøre. Både over for mennesker, men også nogle gange i ledelsesmæssige ting, hvor jeg siger, Gud, jeg er bare mig. Du må give mig den visdom, der skal til. Nu går jeg i den styrke, jeg har. Og så må jeg simpelthen satse på, at du er med mig. Og det er han.
Og vi skal ikke vente til vi får det bedre, eller vente til vi har en rigtig god opstartsperiode i vores liv, eller sige, når denne her ting er overstået, så kan jeg engagere mig i forhold til Gud. Fordi hver eneste af os møder mennesker hver eneste dag. Mennesker, som vi kan elske. Mennesker, som har brug for et smil, eller en bøn, eller en tanke, eller et eller andet Gud, han har for det menneske. Og Gud kræver ikke andet, end at vi bare går i den styrke, vi har lige nu og her. Også hvis styrken bliver mindre, hvis den bliver større, men gå i den styrke, du har. Lad være med at bilde dig ind, at fordi din nytteværdi ikke er stor eller høj, så kan Gud ikke bruge dig. Han kommer aldrig til at skifte dig ud. Og nogle gange har vi svært ved selv at se vores eget potentiale. Jeg kunne godt tænke mig at læse et citat fra en bog, vi har inde på Drejervej, fordi jeg elsker det citat. Nu skal vi se her. Jeg skal lige hen til det. Her. Der. Jesus har som din skaber og frelser fuldt overblik over, hvilket potentiale, der er lagt i dig fra fødslen af, og hvad der er givet dig i dit nye liv. Dit syn på dit potentiale, det vil være begrænset. Og derfor må du vælge at have tiltro til Jesus. Du har ingen grund til at imponere Gud. Du er gennemskuet, elsket og accepteret. Det er ham, der bygger sit rige. Vi får bare lov til at være med, og hvis vi på noget som helst tidspunkt tror, at det er vores styrke, der har gjort en forskel, så skal vi måske lige slå lidt nærmere op i Bibelen og læse, hvad det er, der står. Fordi Gud lader os komme med den styrke, vi nu har. Fordi han er med os, og fordi at han har brug for relationen til ham, så vi i mødet med mennesker kan lade Gud komme til at gøre det, som er hans plan og hans vilje lige her og nu. Paulus, han siger det i Bibelen. Nu skal vi se her, om jeg kan komme tilbage her. Gud valgte det, som var ubetydeligt og ringeagtigt i verden, det som intet var, for at gøre det, som var noget, til intet. Altså har mennesker ikke noget at prale af over for Gud. Vi må lade det være op til Gud at bygge sit rige, men han har inviteret os med, og han ønsker, at vi bare bruger det, vi har lige nu og her. Tænk, hvis vi alle sammen kunne starte dagen med en bøn, der hedder: Gud, du kender min styrke i dag. Jeg vil gå i den styrke, jeg har, fordi at du er med mig. Og du må hjælpe mig til at se de mennesker på min vej, som du ønsker, jeg skal elske i dag. Som skal opleve din kærlighed i dag. Og Gud kræver ikke noget af os. Vi kan ikke præstere Guds rige frem. Hvis vi nogensinde har troet det, så har vi virkelig været på afveje. Vi kan ikke præstere Gud frem. Vi kan ikke have så stor en nytteværdi, at det gør en stor forskel i Guds rige. Men vi kan bare ved adlyde ham og sige ja til hans kald, når han siger: gå i den styrke, du har. Jeg er med dig. Og det er min bøn og mit budskab i dag, at uanset hvor du er i dit liv, så er du inviteret med til at sætte det, du har, lidt eller meget, i spil. Og så vil Gud bygge sit rige, for han er med os. Og det eneste, han ønsker, er relation og lydighed. Må jeg bede for jer. Gud, jeg takker dig for din overvældende kærlighed. Tak fordi, at der ikke findes nytteværdi i Guds rige. Tak fordi du ikke kigger på, om vi har stor eller lille styrke, men tak fordi du kigger på vores hjerter. Og det eneste du ønsker, Gud, det er, at vi må forstå og have en relation med dig. At du er med os hver eneste dag. Herre, jeg beder dig om, at du må åbne vores øjne, så vi ser, hvordan at vi kan få lov at gå i vores styrke, og hvordan at du kan bygge dit rige. Velsign os og hjælp os, Gud. Hjælp os til at kaste alt med nytteværdi væk, og hjælp os til bare at være i dig, Jesus. At elske dig, og derigennem
lad din vilje ske. I dit navn, Jesus. Amen.